Jo alle sammen, velkommen til, og det her er den første videoblog på det nye semester på Aalborg Universitet som softwareingeniør. Det her er det 5. semester, og i dag så er vi at forklare, hvad egentlig den 5. semester handler omkring, og hvad for noget vi har, for nogle fag vi har, og hvad projektet handler om. Der er 3 nye kurser, som vi skal gå igennem. Det ene hedder Computability and Complexity, det andet hedder Machine Intelligence, og det tredje hedder Software Engineering. Og her er det så, at vi faktisk har haft valgfag mellem Machine Intelligence og tidstro software, eller Real-Time Systems, som det hedder. Der skulle vi vælge mellem de to der, og der vælger jeg så Machine Intelligence. Men i hvert fald, lad os starte fra en ende af. Computability and Complexity, det handler omkring Turing-maskiner. Turing-maskiner, det er algoritmer, og her skal vi så bevise, om de er afgørbare, uafgørbare, genkendelige eller ikke genkendelige. Og der er der så forskellige teknikker og metoder og værktøjer, som jeg vil kalde dem. Jeg tror ikke, det hedder værktøjer, det hedder bare metoder. Og teorier, vi skal gå igennem omkring, hvordan man beviser dem. For eksempel ved hjælp af reduktioner. Og et godt eksempel på noget med det her, det er for eksempel en algoritme, som tjekker, om et andet algoritme kører rigtigt. Kan man lave sådan et tjek på det? Og det er så det, som i hvert fald er en af de problemer, man kommer til at lære omkring i det her kursus. Det næste, det er Machine Intelligence. Det handler omkring maskinintelligens. Der findes der så forskellige former for maskinintelligenser, som man skal gå igennem, og der findes der også algoritmer til, som vi skal benytte os af, til at løse nogle problemer, som kan have noget med maskinintelligens at gøre. Hvor vi så skal definere egentlig, hvad er det for et område af det her maskinintelligens verden er det, vi er i. Og det næste, det er så Software Engineering. Det handler omkring, hvordan processen i software-systemer det bliver lavet. Og her er det så, at vi skal se forskellen på traditionel metode, altså for eksempel vandfaldsmetoden, og den agile metode. Og her der findes der nogle forskellige patterns og metoder og værktøjer, man skal tage sig af. Og dem kan man så følge, hvis man vil det, eller så kan man ligesom kombinere dem på en eller anden måde. Og her er og det er sådan det, vi kommer til at lære. I Real-Time Systems, der er det, der har kender ikke så meget til, men sådan som jeg har forstået den, så er det handler omkring, hvordan indlejrede systemer kører i realtid, og hvordan man kan udnytte den information, der er i realtid, og hvordan man får information i realtid osv. I forhold til indlejrede systemer selvfølgelig. Så ja, det er de ting, vi kommer til at lære. Og i bøgerne, i forhold til Computability and Complexity, der skal vi bruge en bog, som vi allerede havde købt. Det som i syntaks og semantik, som hedder det her. Så ja, det er ret fedt, så nu skal vi ikke betale penge for den i hvert fald. Og faktisk det fede ved den her kursus her, det er, at vores forelæser, han har sørget for at lave nogle pencasts, som det hedder, hvor han laver en video, og så er det, at han tegner på den der iPad, eller hvad det er, tablet, og så er det ligesom, han lægger det ud. Og det er ret smart, når man tænker på, at i stedet for at lave sådan noget tavleundervisning, så er det bare tavleundervisning på computeren. Og hvis nu man ikke forstod, hvad han sagde i første omgang, så kan man lige spole tilbage. Og det er ret smart, synes jeg i hvert fald. Og det kommer jeg også til at lære helt vildt meget af, i hvert fald, i forhold til før. Så, det næste, det er så Machine Intelligence. Der er det, vi har en bog, som hedder Artificial Intelligence Foundations of Computational et eller andet. Noget af den stil der. Det er lavet af David L. Pole, altså P-O-O-L-E. Og der er det så, ja, det er den, vi skal læse i hvert fald. Og det næste, det er så Software Engineering, hvor vi får nogle artikler og nogle uddrag fra bøger af, omkring de forskellige ting. Og det er også ret fedt, fordi at, det betyder faktisk ikke, at vi ikke skal betale så meget for de nye bøger. Med hensyn til Artificial Intelligence bogen der er det, at jeg regner med at bestille dem på et eller andet tidspunkt, fordi man må gerne have den med til eksamen, så hvorfor ikke gøre det? Og det er sådan set det, de forskellige kurser handler omkring. Hvis vi tager over til selve projektet, hvordan det foregår, der er det, at vi har nogle forskellige indlejrede systemer, som vi har problemer med, som vi skal prøve at løse. Et eksempel var, at der var projekt, hvor man skulle få en helikopter til ligesom at blive en stabil
oppe i luften, og det var faktisk et rimelig nyt projekt, som var rimelig spændende. I hvert fald, hvor man skulle få den her helikopter, jeg kan ikke huske, hvad den hed. Quadcopter, det var den hed. Quadcopter, hvor der er sådan 4 propeller, og så skulle man få den her til ligesom at blive op. Og der var også et andet projekt, hvor man skulle sørge for at sortere i bøger og sådan noget den stil der ved hjælp af robotter og sådan noget. Og det, som jeg tog, det var mere omkring, hvordan man kunne lave en bedre præcisions tracking, positionering af, hvor man er henne. Altså i forhold til GPS, der er det, at den er ikke så præcis, når man er indenfor. Og der er det så, at vi prøver ligesom at lave noget, som hedder Dead Reckoning, som vil sørge for, at man bedre og mere præcist kan se, hvor man er henne. Og hertil så har vi så i den sammenhæng prøvet at lave et spil ud af det, hvor vi så vil prøve at lave lidt real-time movement måske, hvor vi prøver ligesom at få mobilen her, og så er det, vi prøver ligesom at gå fra venstre til højre, hvor vi så vil prøve at udnytte Dead Reckoning indenfor og udenfor, til at kunne bruge det her spil her, så man kan mere præcist spille det her spil. Så ja, det er det, vi handler om. Og selvfølgelig så vil jeg opdatere på, hvor langt vi nåede, og hvad der kommer til at ske og sådan noget der, men ellers så vil jeg lige beklage, at jeg ikke har lavet nogle videoer, især omkring videoerne omkring, hvordan man bliver en bedre studerende, i hvert fald i forhold til mig selv, og hvordan jeg reflekterer mig selv. Men jeg har prøvet ligesom at reflektere og ligesom skrive noget i min egen blog, som jeg har. Den kommer også ned i beskrivelsen, hvis I vil kigge på den. Men ellers så er der ikke så meget at rapportere. Ellers så vil jeg sige rigtig mange tak, fordi I har set den her video, så vi ses til næste gang. Peace!